Hej! Jeg vil bare lige fortælle lidt om, at vi har fået de her fine designs, som Jim Lyngvild har lavet for Korstrup & Company. Han har lavet 3 forskellige designs. Et rosentema, et blåt tema med klokkeblomster og forglemmer jeg og sådan noget, og så et sådan lidt vildere vildblomst tema. Det laves i sengetøj, som nu er det lige puden, der er her på de vilde blomster. Og så er der duen, der ligger her, som laves i 2 størrelser, og som er en hørdu. Den laves for øvrigt også i de 3 forskellige farver i en bordløber, eller dinner for tue, som det hedder, og som mundservietter. Kan man lige se dem lidt her, strukturen måske. Men det er i hvert fald meget, meget fine ting, og sengetøjet fås også i dobbeltsæt. Så det er både til almindelig dyne og ekstra lang dyne og til dobbeltdyner. Så gå ind og tjek det ud. Det er mega fint, og man bliver jo fuldstændig glad i låget af alle de blomster der. Og så findes det for øvrigt også i servietter i alle 3 slags. Hej!